Let the cards play how they dealt. It ain't wrong for you to feel yourself. Who can tell you how to be the best? You if they ain't you and you can give them breath. Swear that you got this, always on hot shit, I stay on your side. Hvad er det første? In under body parts. Ja, den øverste. Den lyder godt, den lyder rigtig godt. Den skal du have i. Body parts, hvad er det for en øverste, vi snakker vi om? Den kage der, den der, ja. Den skal du have i. Ja, den øverste. Den er fucking nice, den kører bare særlig hurtigt. Nej. Nå kæft, den hvad mere? Godt. Og så sideskirts, vi blev da rimelig enige, Steffen. Hvad mere? Så er det farven. Mm. Den øverste, den skal være den der nummer 2 rød. Og jeg kører alligevel 105. Shit. Hvilken 115? Shit. Yes, og med under secondary, der er det også bare matte black. Vi fandt ikke noget dyt hården. Nej. Goddag. Er det dig, der skal have hjælp? Ja, det er den her bil, der er gået i stykker. Yes, det er det. Nå, det kan jeg se, den mangler sgu en dør også. Hvad fanden har du lavet med den? Jeg havde sgu lige lidt problemer med en bande. Nå. Ja, der kan jeg se, den skal have mange nye ting. Jeg går lige ind og finder noget i bagagerummet. Jeg har sgu ikke lige nogen dør med, så det må jeg lige lappe sammen. Men resten, det skulle kunne fikses. Ja, det vil jeg så godt ud. Og hammer lige lidt mere. Sådan der. Og så ordner jeg den lige med mine fødder. Det plejer vi at være gode til. Ja, ja. Det er sådan en regel, at det er sådan, vi gør. Sådan der. Holy fuck. Den faldt sgu da lige fra hinanden igen. Ja, eller så er det min skyld, jeg må bare ikke have sat det ordentligt fast. Det går nok. Det går også ved at være en gammel bil. Sådan der. Du får en lille regning. Hvad kommer det til at koste? Ej, det bliver ikke så dyr igen. Du skal gerne have fået den på din... Ja, jeg kan se, jeg har fået betaling nu. Steffen, vi var på 112, 13, 14 stykker. Vi skal også lige have valgt et dyt horn. Du tager det? Er den der? Den var i hvert fald på det gamle. På den gamle. Den går hurtigere ned her. Her, der kommer vi hurtigere op i fart. Årh! 105! 120! Jeg var på 130. 125 kommer jeg på. Har du fået lavet nøjagtigt det samme, bare ikke armer? Ja, det gider ikke bruge min finger. Altså, jeg synes ikke, den lyder fed. Den lyder mega nice. Det er en ny firma. Ja, det som man selv skal betale for. Ja, det er ikke så godt. Du, firmaet kan da bare godt lige give det tilbage, vi lige har brugt. Steffen. Det tøv sig af. Hvad? Det tøv sig af. Det forstår jeg ikke noget af. Det tror jeg så ikke. Fucking sjælænere, mand. Det betyder, at det synes jeg ikke. Okay. Hvad var det, du sagde? Det tøvs er æ. Det tøvs er æ. Tøvs, det betyder synes. Og det er også bare mærkeligt. Det betyder jeg. Og æ, det betyder ikke. Det tøvs er æ. Hvad betyder tøvs? Det lyder som et eller andet. Det lyder som et. Tøvs, det betyder som... synes. Det lyder som om et eller andet toast, et eller andet æg. Toast, det betyder synes. Så det synes jeg ikke. Det tøvs er æg. Toast med æg. Toast med æg. Hvad var det, du sagde, den var Steffen, hvad var det, du sagde, den helt på vej? Hvad? Er det den? Hvad snakker du om? Horn. Nå, ja. Jeg tænker, alle tre bare lige kom ned, så finder vi lige ud af. Ja. Og jeg kører 120 nu. Jeg var på 130. Det tøv sig ikke. Det tøv sig æ. Nå, det tøv sig æ. Jeg tøv sig æ. Jeg er død, jeg er æ. Det tøv sig æ. Toastbrød med æg i midten, ikke? Hvis man lige skærer, man rister toastbrød, og så putter man et æg i midten af toastbrød. Det toaster æg. Det tøv sig æ. Men lige, jeg har ikke fået de der ekstra lamper lige nedover. Nej, du trykker bare op på H. Nå, jamen det vil jeg gøre. Vent med at komme ind. Bare kom ind. Jeg holder på hver min tid, hvis jeg... Kan jeg spille? Ja, det er derfor, vi kun skal spille en. Du spiller. Hvem spiller? Så er der bare Steffen. En, der spiller nu. Men den der er det ikke. Hvad er den en? Steffen.
Jo. Jo, hvad hedder den? Musical Horn 4. Musical Horn 4. Fuck, de er blevet fede, mand. Hvem kører? Skal de oversætte migration? Hvem kører med her? Mig. Stefan. Kommer der bare tre? Tak for Steffen. Ja, tak. Jeg skal altså lige ned og skifte tøj. Det gider jeg kan få Elinaen bedst for. Ej, hvor du lonely. Du er, bare det der. Du er den eneste, der ikke har soltag. Har Steffen soltag? Nej, vi har soltag. Ja, hvad? Hvem har ikke det der? Steffen har ikke soltag. Det har jeg nu. Kan vi køre op på hestebanen? Jeg skal lige skifte tøj. Det er power gaming. Og på hestebanen? Nej, jeg kørte ind i en skilt. Og du kørte du videre? Mhm. Gæft, du er bad boy, mand. Hey. Hvor er du henne? Kan du bare lige skrive et P eller sådan noget? Hvor du er henne? Hey, hey, hey. Jeg er ved tøjbutikken. Kan du ikke lige lave min bil? Hvad for en, der er sgu da en milliard tøjbutikken? Hvad? Vil du gerne lave min bil, så du så? Jeg kommer til at ramme sådan en sådan skilt. Det kan du se, der er kommet lidt riser. Ja. Tak for det. Lidt riser. Det ligner jo ramt 15. Det er nice, det der tøj. Jeg forstår ikke, hvorfor du gider skifte. Steffen? Nej, men jeg ligner sådan en fucking bedstefar. Du ligner lidt min farfar. Kan jeg egentlig ikke også have mekanikerledelserank? Eller hvad? Jo, jo. Hvorfor er din hurtigere, når jeg har mere opgraderinger end dig? Er det armor, der gør den langsommere? Ja, det tror jeg faktisk. Nå, ja. Er det? Ja. Jeg sparer bare penge, og så kører hurtigere. Jeg går ned til det der armor af. Tager du dig det af? Ja, jeg går. Det skal man også betale for, vil du godt, ikke? Jo, jo, men sådan der. Jeg tager det af nu, Mikkel. Tager du det af? Jeg ja, kommer det gør jeg nu. Det. Kan man ikke? Kan man ikke? Nej. Vi kan vælge at købe level 1, men det ved jeg ikke, om det bliver hurtigere af. Det koster bare 2.000, mand. Men fuck, det lyder lækker, mand. Den skal lige have en reparation. Ja, min skal også lige repareres. Jeg tænkte ikke lige, du var riser. Den accelererer hurtigt, når man bakker. Kan man se riserne? Jamen, jeg synes, du skal vaske dem. Altså bilen. Kan du ikke vaske den? Fordi så den er måske ikke vasket i dine øjne, hvis jeg vasker. Vaske. Kæft, det ser godt ud, mand. Det er jo også bare great. Hvad så? Jeg kan ikke komme ind i min bil. Og jeres stil er låst. Nej, din der er den yderste, Steffen. 200 IQ, jeg har holdt min her. Jeg er den yderste. Bare skrive chef. Det er min, det der? Nej, det er jeg. Du kan ikke lukke den her op. Prøv at lukke den her op, så. Nej, yeah, what? Ja, jeg har parkeret min anderledes. Ja, okay, det er vildt nok nok til. Prøv at overveje, hvor hurtigt den bakker. Nej, ja, Mikkel. Ja. Kom her. Nej, kan vi? Nej. Der var den der killer, ligesom der i online. Man kan også komme ind her, Steffen. Ja. Det er måske sådan lidt fail, men... Ja, det er fail. Vi kan også lege, vi her. Vi kan også åbne bagage. Oh! Vi åbner bagagerummet, og så leger vi har været i IKEA. Så vi har alle sammen været i IKEA? du skal se... du skal se mig, Amin. Nej, min klap, den røg af. Røg din af? Ja. Vi bakker afsted. Jeg kan sgu da bare lige sætte den på igen. Jeg har en liggende i bagagerummet, hvis du ligger ud. Ja. Jeg har to siddende. Du tager den bare fra din egen. Det er fint. Ja. Vi skal bakke ud i lyskrydsene, så nej. Og vores undskyldning er, ellers så rører vores ting ud. Fordi det er ja, vi har ikke nogen ting til at spænde fast, desværre. Og vi havde ikke andre bil. Det er fordi vi bakker, fordi ellers så rører vores ting ud. Hvorfor? Så gør vi det. Mine ting, de kan ikke komme ud. Nå, det kan vores ting heller ikke. Vi glemte lige det. Vi har alle sammen været i IKEA og købt et skrivebord. Og det kunne ikke være i en bil, så vi blev nødt til at... Men lige når vi starter ned på centret, så skal vi have det ned på til bil. Jo, der er ikke nogen. Jo, der er ingen anden i en... der er en taxa og sådan noget. Ja, bare lige åbne jeres rum op, og så... Skulle det ham, I kørte ud foran? Ja. Sådan. Ja, sådan. Og, ja, og hvis de spørger, så har Steffen, han har brorbenene. Kasper, du har hvad hedder det der nu? Jeg bare smed det ind. Det er et nyt skrivebord til Tobias, han smadrer jo sidst. Åh ja. Hold kæft, hvor er det dumt. Ja. Ja, Tobias. Hvad så vennerne? Vi er ved at få et nyt skrivebord til dig. Ja. Er det? Ja. Hvordan er det? Vi alle sammen kører med bagklappen åben og med et skrivebord om bag. Ja. Nå. Betyder det så, at I har nogle penge til mig? Nej. Det har vi sgu. Vi har lige købt en bil, og så har vi tunet den alle sammen, den samme. Sådan rigtig brik.
Nej, de kommer, han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Bare kør ind til siden, alle sammen, alle sammen, kør ind til siden. Skal jeg joine jer, jeres hakket op her? Det skulle da bare grineren. Du må gå ud af bilen. Dem der bagagerum, dem lukker jeg, de er alle sammen. Jamen det er fordi, han... Det kan jeg være fuldstændig ligeglad med. I kan tage en anden bil. Altså, vi har delt med til Tobias' nye skrivebord fra IKEA. Og han er måske lidt aggressiv, ham der. Er det IKEA? Det må man gerne. Hvorfor ikke bare til at starte med, for helvede? Jamen, det er fordi, det er dårligt til at forklare de to der. Drenge, I skal altså være lidt nervøs med jeres chef. Jeg ikke, hvad sagde du? Jamen, hvis det er IKEA, så kører I bare videre, ikke? Ja, men vi kører forsigtigt, det lover vi. Yes, godt så. Hvad sagde du, Steffen? Jeg sagde... Jeg sagde, I er dårligt til at forklare. Nå, men du sagde et eller andet, når jeg så det i orden. Og jeg hørte ikke, hvad det var, du sagde. Sagde jeg det? Ja. Mm-hmm. Du sagde et eller andet, og så sagde du, når det er bare dem, der er dårlige til at forklare. Ja. Ja. Hvad var det, du sagde? Ja. Er det fra IKEA, eller hvad var det, du sagde? Jeg sagde, at det var nyt skrivebord til Tobias fra IKEA. Det var det, vi sagde, at det var spændt fast og sådan noget. Nej, det hørte jeg ikke. Og når det er fra IKEA, nå ja, så er det okay. Ja. Jeg gik til en skid, fordi den der bagklop der dernede. Ja. Hvad, Tobias, kommer du med? Jeg er indgæmt. Okay, vi er nede ved bilfladen. Vi skal egentlig køre til båden med det. Mhm. Nå, ja. Kan vi gøre det, eller hvad? Nej, jeg venter lige. Det her nede. Åh, oh, oh. Jeg kommer ned på motorcyklen. For helvede, mand. Det kan næsten ikke være herinde. Nej. Ej, de er grimme. Hvad fuck snakker du om? Hvad? Hvor meget har I brugt på tunen dem der? Cirka 10.000. Og hvad koster bilen? 2. 3. Mikkel, hvor mange penge har du så tilbage? De er fucking cool, mand. 200.000. Hvor mange penge har du, smukke? Jeg har 50.000. Du har ikke flyttet jer, for helvede. Jeg kan jo ikke fucking... Der er der, kan ikke gøre dig. Nej. Jeg skal lige have en ny sort nummer. Jeg får dem jo aldrig tilbage. Det gør du sgu da. Gør jeg sgu da overhovedet slet ikke. Det gør du sgu da med fucking meget hoved. Nej. Det er altså voldfede de biler her. Det er sådan, de lyder også godt. Det er sådan, Kasper han købte mig lige nu. Døde du, Tobias? Ja, det gjorde sgu da så. Nå, der var grøn. Ja, men du kører over min vejbane, det er det der problem. Ej. Og når sagde du, at han kunne den ville komme? Nå, når man taler om solen. Shaik! Ja? Må jeg låne en scooter? Jamen, der står nogen derhenne. Du kan bare tage. Skal bare hoppe på en? Ja, sgu. Det gør du bare. Er I klar? Mig og Shaik, vi kommer til at køre bag jer. Er I klar? Når jeg tager hen, når vi tager hen og ned, eller når en af os tager hen og ned, så kører I. 3. Tilbage, gutter. 3. 2. 1. Nu. Han kommer i hvert fald ikke først. Nej, det tror jeg nu på. Ja. Seriøs, mener du det der? Slap nu af, I får altså en chance. Vi kører tilbage til vandværket. Ja, hvor lang tid skal vi køre jo? Egentlig blå skjort er kommet på anden, og jeg kom på tredje. Hvad snakker I om? Ja. Du skulle køre hele hen til Sandy. Kan vi ikke bare begynde herfra igen? Jo, men så skal alle gøre det. Sådan der. Jamen det stod der også inde i event, at de skulle køre op til Belito. Ja, men det var fordi, at jeg skrev stop der, hvor det var, de holdt nede ved hospitalet, fordi vi nu kan frem og tilbage. Nå. Her kommer vi aldrig forbi, kan jeg godt mærke. Jeg skal du ikke pløje nogen ned. Ja, nej, Shaik, er du død? Nej, jeg er ikke død, jeg lader bare som om. Er du okay her? Nej, jeg får sådan nogle chok en gang imellem, ligesom om jeg har brækket noget. Skal jeg lige kigge på det? Ja, prøv at gøre det, hvis du kan finde noget. Shaik, kan du ikke lige komme ned i din hyggechat? Jeg synes, vi skal give 1000 kroner til lægen og Kasper. Hvem, det Kasper? Synes jeg. Kasper Eskelsen. Ja, for at de faktisk skal have vendt. Ja, og så skal du lære at køre bil. Tak for det. Var det bedre? Meget... Ja, det er en smule bedre. Tror jeg, det er for meningitis i rygsøjlen eller noget. Eller SARS. Jeg kigger lige... Hvad kan der ske, når man ruller ud af en forrude? Jeg har fået noget glaskår i panden. Du kan få en del hudopskrabning og noget, men jeg skal nok lige kigge på det. Men hvad med de der, det er jo sådan nogle bandemedlemmer, de bliver pisse sure over, at de ikke får nogen penge. De er bare kørt videre. De er bare kørt videre i løbet. Der blev jo også grønne tweet, at de skulle komme tilbage. Jamen hvad hedder det? Vi kan jo heller ikke se, hvem der har vundet det. Nej, jeg lå på førstepladsen, da I kørte galt. Ja, okay. Det er vi meget ked af.
Ja, det er det går nok. Skal vi også tage bad til Steffen? Skal vi ned til der, hvor det slutter? Jo, jeg vil gerne køre selv, fordi du kan åbenbart ikke køre bil. Let the cars play how they know. It ain't wrong for you to feel yourself. Who can tell you how to be the best? You if they ain't you and you can give them breath. Swear that you got this. Always on high shit.